Filmer den? Ja. Er du sikker? Kom nu! Kom nu! Emilie, skal du? Kom nu! Væk med det! Kom nu! Ej, stolen vælter! Sover han videre? Han sover videre! Nej, det er fandme. Nej, det kan man. Nej. Godnat! Så... Widow! Så tag stolen. Så på mit ben! Godt bukke. Tak for grineren! Og lad fjerne stolen. Ej, jeg vil lige se. Han sover! Bare lad ham se. Hvor sindssygt, han sover videre. Fjern stolen. Nej. Hallo. Godmorgen. Så er du vågen. Hvad så? Kan du lige søs? Søs, 06, 07. Jeg er bare rundt. Hvad så, Mads? Jeg stopper, Emilie. Den er ikke stoppet.